så klar. Hej. Vi laver den, prøver at lave en blog før. Fuck, der er mørkt. Nå, men det gik ikke til held. Det gav ikke til den. Lort. Det kan godt være, den er sat ind, men det ved vi ikke helt endnu. Vi kan ikke helt rigtig finde ud af det. Men vi, i den her blog vil vi gerne fortælle lidt om os selv. Okay, skal jeg starte? Ja, det kan jeg godt. Okay, jeg hedder Malene Andersen. Også Bø, Malene Bø Andersen. Men jeg bruger ikke Bø så tit. Jeg kommer fra Torsø i Østjylland, skrøster i Midtjylland. I Danmark. Jeg er 14, bliver 15. Om 26 dage. Det vil sige den 28. februar. Jeg har to hunde. Et marsvin. Og en morfar og en storbror. Og så har jeg går på Tunglundskolen i Torsø. Hvor jeg har alle mine gode venner. Min bedste veninde Sandra Sørensen. Og så min andre rigtig gode veninde og min anden bedste veninde Katrine. Og så er der Lykke og Sara og Selina og Sabrina. Som Sabrina også er her. Jeg elsker mine venner. De betyder alt for mig. Til mig? Ja. Jeg hedder Sabrina Friis Madsen. Jeg bruger ikke Madsen så tit, heller ikke. Så jeg hedder bare Sabrina Friis. Det er det, de kalder mig i hvert fald. Og så jeg er 13 år. Jeg fylder 14 den 3. juni. 98, den 98, ja. Jeg har en bedste veninde, som hedder Selina Klitgaard. Hun er rigtig sød. Jeg elsker hende. Og så har jeg en hund. Jeg har lige haft en hund, men han skal aflives. Han hed Kobo. Det var min egen hund. Så har jeg en storsøster. Og to storsøster. Anne-Sophie og en hed Sinette. Og og jeg har sådan tre halvbrødre. En hed Mads og Nick og Kasper. Jeg har også nogle rigtig gode veninder. Og det mener jeg også. Og jeg går på Tunglundskolen ligesom hende. Skal jeg sige mere? Nej. Det var bare alt, hvad vi har at sige. Hej. I den her blog. Hej. Nummer to. Ja, nummer to. Hej.